blev opfundet ved det kongelige døvstuminstitut i København. Din far hed Rasmus. Du blev hurtigt en succes, for nu kunne dem, der skrev grimt, også være med. Man kunne skrive, at konen var en nar. Ja, uden hun kunne gætte, hvem det egentlig kom fra. Men i 80'erne gik det ned ad bakke i en hulens fart. For der kom computeren, som alle synes var is og smart. Har den printet nu? Jamen, jeg skal bruge det papir. Har den printet? Ah, så må du ind i printerindstillinger. Jamen, hvorfor er du blevet gjort til skam? Du printer jo lige med det samme. Ja, hvorfor er du blevet gjort til skam? Du printer jo lige med det samme. Og amerikanerne synes hurtigt, du var fun. Så du røg derover, fik navnet Remington. Der voksede du dig stor, fordi du fik det nye QWERTY-tastatur. Så blev du elektrisk og kom i farver, så du passede som hippie i hose til 60'ernes flower power. Men nu kalder folk dig old, og det på trods af, at du tekstbehandling svar på Usain Bolt. Så hvorfor er du blevet gjort til skam? Det giver ingen mening. Du printer jo lige med det samme. Ja, hvorfor er du blevet gjort til skam? Jeg forstår det ikke. Du printer jo lige med det samme.